Og god aften. Klokken er 11. Tænk på at lige optage lidt. For Gentry Online. Lover lige her. Men der er genskær i min laptop. Så jeg slukker lige skærmen. Eller lyset. Men jeg tænkte simpelthen på at jeg har fået en ny lejlighed. Og jeg skal lige sætte den står ikke særlig godt. Ja, men som sagt, jeg har fået en ny lejlighed. Jeg har købt den dyreste lejlighed i Spindel. Og jeg har lige skiftet tøj. Men viewet er ikke så godt her. Men ind i soveværelset her. Og jeg kan jeg bliver nødt til, den stod ikke så godt kameraet sidst. Så man skal kunne se radar og det der halløj her. Men genskæret skulle være væk af mig. Men jeg har så fået den her lejlighed her. Og jeg sidder ikke så godt her. Og har vi udsigt over Los Santos. Men videoen skal ikke være for lang, så jeg vil lige have noget styrke på, inden jeg kører. Og jeg drikker kun 9 gange. Og der var 1. Og det var 2, det var 3. Og det er nummer 4. Man kan drikke 10, inden man går i koma. Man kan ikke lige huske, om det var 9 og 10. Så er kun lige 8 for at være sikker. Det var 5. Og 6. Og 7. Og stopper ved 8 her, fordi jeg kan ikke huske, om det var en mere ved den sidste. Og skal ud og køre. Men det er min nye lejlighed. Og gå ned i garagen. Men jeg har 5 gange. Jeg har den her luksuslejlighed, den dyreste. Og så har jeg min gamle lejlighed. Men det er min nye limousine her. Og jeg har købt
en sportsvogn også her. Hvad er det, der har i mine biler her? Men vi er klar til at køre. Styringen er ikke så godt her. Men jeg ved ikke, om jeg kan finde ned til min anden lejlighed. Men jeg er ved at kunne finde lidt rundt. Og vi skal til højre hernede. Og vi skal til venstre her. Jeg vil ikke køre lidt for langt. Det styrer ikke, ikke så god i bilen lige nu. Men jeg har fået CEO-kontor også. Og det er faktisk her. Og vi kan lige kigge op her. På mit kontor her. Men jeg tror ikke, jeg har også noget at drikke op på kontoret, men sidst jeg tog en drinks, der besvimede, og jeg tror, vi fik 8 eller 9. Så jeg har rigtig ikke drikke med en 8-10 whisky. Nej, 9 whisky er max. Jeg tror, vi fik 8. Men jeg har købt det billigste CEO-kontor. Og jeg hedder Demokrat. Men jeg har mit kontor herinde. Men det er mit nye CEO-kontor. Men det ligger faktisk lige siden af min gamle lejlighed. Men jeg har ikke spil, jeg har kun et lille lager. Og jeg er kronisk flad, men der har min bar her. Jeg tror kun, vi kan få en enkelt en med. Og det er her, man sætter sig ned. Ikke om han vil nu. Nej, jeg ved ikke om vi godt lige kan tåle en enkelt en inden vi kører. Men det ved jeg ikke, folk. Jo, får en enkelt en. Men skal vi ikke have mere end det. Skal også være i stand til at kunne køre.
Og så er det slut. Ikke mere til drik lige nu. Men det er min nye CO-kultur. Hvor jeg styrer mine, men jeg lever her stjålet over 1000 biler. Og skal prøve at finde ud her. Men det er mit kampagne, mit socialdemokratisk kampagnekontor også. Og giver en lille knus, så de kører her, min dejlige skat her. Dejlige pige her. Men vi kører videre, jeg har min lejlighed ligger lige her ved siden af her. Men vi er blevet lidt mere friske nu her. Og go home, man. Men det er min nye pansrede limousine til 1,6 million. Men det var på tilbud. Det er garage nummer 2. Det var her, jeg havde min gode bil, og så jeg flyttet en masse rundt. Og med det meste biler, der vist ikke har glemt at få forsikret. Det var min første sportsbil, som jeg opgraderede. Og så den her lille her, skal jeg nok have solgt. Der kan ikke sidde damer i, og den skrider ud. Men det er nogen, der synes, det kører godt. Og det er den, der ligger cruiser i. Men der er fyldt op her. Men der er meget sjov at køre i. Men jeg tror lige, jeg beholder den for nu. Og den her har jeg ikke fået forsikring på. Men fik vist ikke rigtig se bilerne her. Så der er en køre her. Men som sagt, det er min lejlighed heroppe, som jeg bruger nu. Men jeg beholder den anden gamle også, fordi jeg kan rejse lidt tid. Vi går køre en bilhører hjemme her, så vi går lige køre.
Men som sagt, det mest standardbiler. Og der er lys nede under her. Om at der er plads til en. Så jeg lige kan køre ind. Og hvis jeg kører i området her. Men vi skal lige lidt og styrke os på, inden vi kører. Kan vi lige sidde i lejligheden. Og jeg håber simpelthen, at det der genskær i min laptopskærm er væk. Så jeg kan se, at jeg ligger her med min kæmpe fede mave her. Men det er min nye lejlighed. Og der er soveværelse og bad ovenpå her. Og TV. Og der er en fin udsigt. Men vi skal nå lidt at styrke os på, inden vi kører. Må huske at tælle den her gang her. Jo, 1. Jeg har tre garager, der ligger samlet der, hvor jeg går og stjæler biler. Fire. Og jeg har min lille lager der. Og så jeg har faktisk fire steder, jeg kan gå og gemme mig der i det område. Så man drikker 10, så besvimer man og er på hospitalet. Så vi drikker kun 9. Det var 6. Og 7. Men hvis jeg tager det forkert, så besvimer vi næste gang. Og lige lidt ekstra lige til det andet ben der. Så er vi klar til at køre. Så kører vi. Ups. Det skulle jeg ikke gøre. Nu tror jeg, at jeg besvimer. Jeg er simpelthen, jeg kommer til at klikke forkert. Jo. Det er fordi, jeg ligger, og så har jeg lægt det her. Men det var simpelthen, at jeg klikker forkert. Men vi er tæt på her, da jeg har min fire garager.